Velkommen til Augustenhof Strandcamping. Vi er en familiedrevet plads, der ligger på Nordals, helt ud til havet. Vi har 190 ordinære pladser, der alle er på over 125 kvadratmeter. Derudover så har vi en række teltpladser, som ligger i første række ud mod vandet. Og vi har det sådan, at skal vi modtage større grupper, så kan vi inddrage yderligere et areal til at lægge en stor gruppe telte på. Og vi er jo meget tæt på naturen her. Det giver jo nogle muligheder for nogle naturoplevelser og nogle gåture og nogle cykelture i området, hvor vi egentlig har en fantastisk natur at bevæge os rundt i. Og selvom det der er fuldstændig fyldt med mennesker overalt, så er det aldrig sådan helt overfyldt. Og på stranden er der altid plads til en til, også uden at man kommer til at ligge som sild i en tønde. Og har man ikke selv telt eller campingvogn, behøver man jo ikke at blive hjemme af den grund, fordi man kan jo leje en af vores hyggelige hytter, og så kan man jo holde sin ferie der. Og da vi jo ligger lidt uden for lands lov og ret, så har vi været nødt til at indrette en butik, hvor vi har et rimeligt udvalg i aviser og blade og is og hvad man ellers skal bruge. Og i vores bageriafdeling har vi hver morgen et stort udvalg i morgenbrød. Og er du til sejlads, har du gode muligheder for at medbringe din egen båd, der kan sættes i vandet fra pladsen, direkte fra pladsen af på vores bådslipsanlæg. Og er du til fiskeri, har vi i foråret og efteråret et fantastisk havørredfiskeri i området. Hen over sommeren er det mest fladfisk, men der er rigtig gode muligheder for at få en fisk på krogen herude. Og vi glæder os til at se jer her på Augustenhof Strandcamping. Velkommen.